Natasha fra Ane Skole. Ja. Fantastisk kamp, hvad er der i dag? Tak. Hvordan så du kampen? Altså, vi var meget lige, men vi kom meget under pres her til sidst, hvor det så også gik galt. Ja. Dit makkerskab med Laura foran dig. Ja. Spiller I sammen til daglig? Nej. Nej? Vi havde bare sådan en indbyrdes forståelse af hinanden og... Ja. Ja. Taber 1-0? Ja, desværre. Desværre. Går du 9. Ja. Så det var det for den her gang? Ja. Ja. Du var ikke med i første kamp? Nej. Nej? Jeg var skadet. Så... Ja. Okay. Flot præstation af dig i dag, og tillykke med fidustrollen. Ja, tusind tak. Tak.